I set out on a narrow way many years ago. Ej, hvor en sød, jeg lige var begyndt at græde over det. Han er da så sød. Pointed straight to you. And every long, long stream led me to where you are. And others who broke my heart, they were like northern stars, pointing me on my way into your loving arms. This much I know is true. Sødt. Ved du hvad, det gjorde du da rigtig fint. Tak. Du har en fed tone, du er fuldstændig utrænet. Ja, jeg har ikke, det der, ikke? Men, du har musik i dig, du har en lyd, du har en ting, så jeg kan godt forstå, at du drømmer om det. Ja. Dejlig kastreret lyd. Ja. Tak. Lad os lukke den her. Jeg siger ja. Ja. Ja! Yes! Farvel.